Hej Anjeft, mit navn er YouTube, og endnu en gang FFA kamp nummer 4 den her gang. Vi er halvvejs i det indledende kampe, og jeg skynder mig lige på spectator, så jeg kan komme ind og se, hvad der sker. Der er 14 deltagere, jeg kan se, de første 13 har joinet. Og vi starter med den første. Jeg kan se, at Gexto og Lynge har lagt bedst ud i starten. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde dem lige så stille. Her har vi Gexto, P90 med Silencer, lille frækker. Strictly SMG'er, jeg har set indtil videre. Der er meget, meget få, der har brugt Assault Rifle denne gang. Lige i hvert fald i opvarmningsfasen. Det var meget blandet, så jeg tror, det bliver en utrolig lige turnering. Også hvad vi kan se hernede af, at kelsene ligger meget lige. Mappet er Lockdown. Super, super fedt map. Og et map, hvor der både er close quarter combat, og der er også andet long range. Så flabet en, der har PM9. Det er virkelig awesome. Spilleren der er også godt med den, får to hurtige kills. Jeg kan se Q-Pain op en klart førsteplads med 7 kills, så ham vil jeg lige prøve at se, om jeg kan finde. Selvom der er utrolig langt igennem de mange spillere, der er med i den her kamp. Hvad har vi der henne? Q-Pain, der har vi der. MP7, suppressed, det kunne jeg næsten gætte mig til. Er på 8-3, jeg kan se, at han er ved overhale allerede. Så set bagfra, free fire rundt om hjørnet, men bliver taget fra siden af. Jeg kan se, der er en enkelt, der klager over lag. Det ser ud som om alle har 4 bar. Q-Pain stadigvæk på anden pladsen, eller på en del første plads faktisk. Her er masser af klodskort, der er masser af folk over det hele. Er stadig på en del første plads. Jeg skynder mig lige over til Dabea. Du var lige her. Også MP7 med Silencer, Sleight of Hand, Blast Shield og Steady Aim. Også en af de mest standard klarer. Steady Aim, jeg vil sige. Blast Shield er måske ikke så nødvendig her. Vi ser ikke så mange nades. Det er mest bare run and gun. For du har nærmest ikke tid til at kaste din granat. Prøv egentlig at komme op her på balkongen, ligesom at få et overview. Men nok ikke den eneste, der har den idé. Er stadig på første pladsen med 14 kills. Får dog ikke rigtig nogen kills endnu for at jagte påske. Har jagtet ham rigtig længe. Åh, den påske vender sig om. Og nakker ham. Surt. Men det er rigtig godt sted her. Typisk rigtig meget aktivitet nede på den parkeringsplads. Plus du kan hætte lidt til et af mine yndlingssteder. Men man skal holde øje med trappen ned til højre. Som man kan se, så er det utroligt dynamisk. Der er rigtig mange, som ligger over de her 10 plus kills. Det er faktisk de første nærmest 10, der gør det. Mellem 10 og 17 kills. Så det er svært at følge med. Selvfølgelig mens jeg skifter væk fra det, jeg får han jo masse kills. Har sat sig op her indenfor. Hold øje med gangene. Det virker utrolig godt for ham på 21 kills. 5 kills, 22 kills. Super lækker det her. 23. Han har fundet metoden, hvordan man gør det på. Ladies and gentlemen. 6-7 killstreaks, det er sjældent, man ser det i freefall. Dør hurtigt, man spawner igen. 24 kills, ser helt klart ud til at have sejren. Deler. Det næste er Tryhard Google på 22 kills. Er kun level 24, respekt til ham. Jeg tror dog, det er hans anden profil. Ved man ikke nu. Vi tager ud igen. Velkommen til spawnsystemet, når du er over 10 i en freefall. Utrolig lækkert at se, at man kan spawne lige foran skallen på hinanden. Jeg er virkelig vild med, at Atomic Diabea, han bevæger sig konstant, men alligevel også af de der områder. Mangler 2 kills. Det der kan man ikke gøre noget imod. Og Verias skriver allerede GG. Han har 19-15, så når ikke, men er muligvis videre. Og der er det GG! Atomic Diabea, helt klart førstepladsen, så de sidste 2 minutter gik med ham. Tryhard Google på andenpladsen. Nigalf på tredjepladsen. Q-Pain, fjerde. Verias, Gexto, Madras og Påske, som går videre. Og beklager til sidste, og god kamp. GG, drenge! We'll be right back.